Jeg ser ikke længere nyheder. Denne sætning har jeg ikke hørt så ofte i år, som jeg har hørt denne. Uanset hvor jeg var på farten, har folk gentagne gange fortalt mig om denne følelse, for at slukke i stedet for at blive konfronteret med den trykkende verdenssituation hver dag på ny, som de har brug for. Kære landsmænd, jeg forstår, at der er øjeblikke, hvor det simpelthen bliver for meget, og man helst vil skjule sig fra virkeligheden. I år har verden virkelig vist sin mørke side. Vi har set billeder af lidelse, ødelæggelse, had og vold. Det er blevet et år præget af smerte og tragedie. Den russiske angrebskrig mod Ukraine er nu ved at gå ind i sin anden vinterperiode. Siden efteråret har vi med rædsel været vidne til Hamas' grusomheder og de mange ofre for krigen i Mellemøsten. Dette år har efterladt os med mange ubesvarede spørgsmål her i vores land, som stadig mangler svar. Nogle mennesker ser skeptisk på staten og politikken, mens andre er bekymrede og frygter for fremtiden. Vi har alle en længsel efter en mere fredelig verden. Jeg har også denne længsel, og jeg synes, at vi aldrig må give op på vores stræben. Denne længsel fortæller os historien om den hellige jul. Det er dejligt, at vi kan nyde disse rolige dage nu. Julen giver os mulighed for at trække os tilbage fra den stressende verden og finde indre ro. Det er vigtigt, at vi retter vores opmærksomhed mod lyset og undgår at dvæle i mørket. Det håber jeg for dig i dag og i de kommende dage, at du kan lukke døren bag dig og virkelig nyde tiden sammen med dine kære. Jeg håber, at du nyder din juleferie godt. Du trækker dybt vejret og føler, hvordan energien strømmer til dig. Efter ferien vil hverdagen hurtigt indhente os. Når vi ser fremad, vil der være mange, der spørger, hvordan vi går ind i det kommende år. Ja, vi længes efter klarhed. Ja, det er berettiget at forvente, at de politisk ansvarlige, at de kæmper for den rigtige vej, men også at de giver os svar, der hjælper os som land i denne tid med usikkerhed og udfordringer. Nogle borgere kan forvente, at demokrater samarbejder, når det drejer sig om fælles interesser og varetager borgernes behov og ønsker. Mange har været savnet af mange mennesker. Nogle vender sig væk, andre bander højlydt over alt og alle i frustration. Men når det bliver udmattende i demokratiet, er der bedre vejledere end vrede og foragt at søge råd hos for en mere konstruktiv tilgang. Også bedre end dem, der lader som om, at der altid er et enkelt og simpelt svar på spørgsmålene om fremtidens udfordringer. Blandt de gode rådgivere er mod og samarbejde. Det inkluderer at holde øje med alle, uanset hvor og hvordan de lever, om de er i byen eller på landet, om de er unge eller gamle, om de er indvandret eller har boet her altid. Vi kommer altid videre sammen, og ikke når alle trækker sig tilbage i deres eget individuelle liv. Vi mennesker, vi har brug for hinanden. Vi er afhængige af hinanden. Vi har brug for respekt og opmuntring. Vi har brug for udveksling og konfrontation. Nogle gange viser vi medfølelse og tilbyder endda hjælp til hinanden i vores daglige liv. Alt dette har vi også brug for hinanden i demokratiet. Vi har brug for mennesker, der bidrager og arbejder på at forbedre det i morgen, hvad endnu ikke er godt i dag. At deltage og give mod. Og der er så mange mennesker i vores land, der gør præcis det, der bestiller det fælles over at adskille det. I aften har vi en særlig grund til at sige tak. For at vi alle kan fejre i fred og tryghed, er I dag på farten, i politibilen, på politistationen, hos brandvæsenet, hos forsvaret, eller I på klinikkerne, i hjemmene eller i institutionerne, der også i dag tager sig af andre mennesker. For mennesker i åndelig nød. For mennesker uden tag over hovedet. Jeg er taknemmelig for, at du er her. Der er millioner af mennesker som dig, der har valgt at engagere sig modigt og hjælpe andre.
Dem, der engagerer sig for et fredeligt samvær i et samfund med mange mennesker. Og det er netop disse mennesker, der giver endnu mere mod. I tilfører en varme, som beriger vores land. Styrk alt, hvad der forbinder os. Jeg er heller ikke bekymret for fremtiden for vores land på grund af denne årsag. Ja, vi står over for nogle betydelige udfordringer. Og ja, det er en udmattende og krævende situation. Jeg mener, at vi har al grund til at have tillid til os selv som samfund, og også have tillid til os selv som individer i vores samfund. Næste år fejrer vi 75-årsdagen, fødselsdag for vores demokrati. Vores forfatning er 75 år gammel, og det har været gældende for hele vores genforenede land i 34 år, siden det blev forenet. Der er en grund til at fejre for os alle. Vores forfatning er noget, som vi er meget stolte af, og som vi værner om. Hun beskytter og værdsætter hver eneste individ. Det er meget, men det er ikke alt, hvad hun gør. Hun tilbyder et stabilt fundament, hvor politik kan udfolde sig, og om nødvendigt kan rettes, hvis det er påkrævet. Det er noget, kun demokratiet kan gøre. Dette fundament har hidtil båret vores land på en fremragende måde, selv når udfordringerne har været store. Og jeg er overbevist om, at det også vil bære os i fremtiden. Og derfor vil jeg opfordre os alle til også at have tillid til denne grundvold. Lad os blive mere opmærksomme på, at Tyskland er og altid vil være et fremragende land, som vi bør værdsætte. Jeg ved ikke, kære landsmænd, hvordan det går jer. Jeg kan personligt ikke forestille mig et Tyskland, hvor alle trækker sig tilbage. Jeg er overbevist om, at som fornuftige og ansvarsbevidste mennesker kan vi klare os sammen med en udfordrende verden, der stiller os på prøve. Er vi i stand til at håndtere de samme udfordringer som vores europæiske naboer på samme måde, som de gør det? Det kan også, og det vil også lykkes for os, hvis vi anstrenger os, hvis vi står sammen og hvis vi bliver sammen. På denne måde undgår vi at lukke os selv ude fra hinanden og undgår at trække tæppet over hovedet. Vi spilder ikke vores energi på daglig modstand mod hinanden, men i stedet stoler vi på den styrke og erfaring, der findes i os. Lad os stole på vores egne evner, og lad os blive berørt af den tillid, som julebudskabet sender til os alle sammen. Lad os med denne tillid modigt se frem mod det nye år. Ønsker dig og dine nærmeste en glædelig jul, samt et lykkebringende nytår.